eneste, du ikke behøver at lave, det er sidste godstog, og så opgangstest det der efter. Det er der nok en det er ikke nok en det siger du ikke. Du ved, hvor han er gået. Så kan det være så skarpt i dag. Ja, jeg er klar til afgang. Gerne, når vi kører reduceret for 9003 så ud. Nej. Gorm, du må køre til Nykøbing Island. Så er det. Nysted Island. Tak. Der får 51 lige nok. Og ham bruger I bare til den der. Ja, godstog. Ja, maskinen og sådan noget. Så bare køre ind, så kan vi sætte en til det. Ja. Ja, det der kommer til. 51 kommer i Loren med hjælp. Og i Loren skal... Så har vi du må køre til Nykøbing Island. Så hvad skal du tænke? Du kører 9003 dage efter. Ja. Den rangerer opgave, de har. Gud, 4.16. Altså, hvor gang uge er sat i gang? Det tvivler jeg på. Jo, det er det. Jo. Så er der nogen, der... Jo, det er ham. Vi er bare kørt til siden. Godstoget kørte jo, hvis du først kører den. Ja. Så du skal egentlig ikke køre, du kører personligt. Jeg holder jo stille og roligt. Det var derfor, jeg lige skulle finde køreplanen, ikke? Han kommer igen. Han kommer til køreplanen-tiden. Køreplanen-tiden? Ja. 51 i. Den får I op 4 og 31. Det er bare ude langt og højre. Det tror jeg ikke, det gør. Vi saver på vandet, og Det er den brune, vi sætter? Ja. Ja, hvis nu bare er meget fast lys, så du ikke smider dine håndtag på bukken her. Men det... Den hedder ikke 02. Det står der her. Så har vi der ikke strøm derude. Men nu kommer 42, ja eller nej? 42, ja. Kører du? Det kører. Hov. Jo, jeg skal. Hvad vil du? Nej. Så var det jo også lige nok med sådan et sæt, som Jørgen han kender. Der er lige 3 vognbænd. 2 binder og 4. Så er der 4. Ja, det er den. Ja, det er rigtigt. Så er der en, der siger. Ja, ja. Det er sådan der. Jeg har gjort noget røg, for at sige, at den er så stille. Jeg tror, jeg er ved at oprangere godstog. Den er alvorlig, så. Er du ved at oprangere godstog? Det er noget værre noget, hva'? Altså en mand med dine evner, der så oprangere godstog. Der har simpelthen været så meget aktivitet her, så det kamera det har kørt hele tiden. Ja, det er en god ting. På, så hver gang nogen bevæger sig, så starter kameraet. Det er derfor, Anders aldrig får optaget noget. Så han så meget, du sidder sammen. Derude, hvis der er. Jo, der burde jo være noget drejeskiven. Han har lige kørt lokomotivet ud. Han kunne bare ikke nå at få stoppet den. Slukket motoren. Måske du huske, at jeg selv har parkeret vognen afsted. Du går ikke næste gang. Nå, der skulle nok ikke så meget ved, Anders. Jeg låner den. Går det ikke med den 17?
Ja, nu er du jo sgu ikke med. Ja, så skal du så lade det køre langs væggen et stykke ned og vende rundt og komme tilbage. Jeg har tænkt mig Op til den her station, der skal ligge her. Jeg vil starte med at lave en gang. Så vil jeg på en eller anden måde. Det er den, du har lavet den? Nej. Jo. Nej, der er lys i. Nå, Og der er ikke lys i den, jeg lavede. var der ikke? Nå, det troede jeg, der var. Jo, i min egen derhjemme, men... Nå. Hvad er det, Hvad var det, din Torben, din 01'er der? 02? Jeg ved 42. Ja, ja. Nej, det er det ikke. Det er Jørgens, det der. Eller også så er det mit, det kan jeg ikke huske. Gå ved, hvad jeg skal bruge alle de PC lokomotiver til. Nå, nu finder han nok en løsning. Jeg skal bare prøve at lave sådan en 2 meter strækning, og så invitere svigersønnen i midten, og så tænde for det hele på samme tid, og med lyd og horn og lys. Så kan det godt være, at han vil lave hoppekælder. Og du får lynet ind, før du kører med ham. Det er det, der hedder C201. Jeg hedder 90. Det skal den også. Nå ja, jeg får den derovre fra, så skal den til omverdenen bagefter. Yes. Den skal den. Nummer 23. Det skal den da snart. Ja, men de retter lige omverdenen op. Okay. Og nu slår vi bag det første transport. Nå, jamen, jeg har lige kørt det bare det hele over. Hold det. Hvorfor noget? Jamen, jeg skal have de 2 vogne ned til... Hvad er det ned til? Til Læsevejen. Det må jo være det. Hvis du ikke skal have den med, så stik den der ned. Det må være det. Men det er altså ikke Læsevejen. Nej, okay. Men ved du hvad, jeg stiller den der. Ja, Fordi vi skal ikke bruge den mere. nå. Jørgen, hvis du bare kører den ind og holde her, ikke? Jamen, jeg skal køre start med 3 ud. Ja, det ved jeg godt, men vi ved jo ikke, om det Det er poppet vognen af. Ja, men jeg skal have det nede, hvor det er. Hvad hedder den der? Den hedder 12. Ja, men det kører bare ret ind. Det er et spørgsmål, om vi skulle have noget med herfra. Er det også nødvendigt? Skal jeg det? Nej, det skal jeg ikke. Vil det sige, at det står på side 2? På side 2, ja.
Skal med i toget, alt det grønne? Ja. Det kan være, der ligger Det kræver man sidder. henne i min fototaske derhenne. Den jeg foreslår 93 aflysning. Nå, Det gør vi. kemi, FAF og OMB, det der. Hvad skal der lige ud? Det er en tog er færdig. Hvor fanden skal vi finde ud af det? Et eller andet tog er færdig. De her 2 vogne, Det var 90,5. Så vogne kommer med den side. Okay. Nu stiller du min rigtige rækkefølge, og du skal ned til mig bagefter. Jo. det vil jeg sige. Det var 90,5. Det var 90'en. Det gør vi godt. Det her, det gør vi ikke normalt. Jeg er god fra det. Jeg skal bare lige se den der over, du skal sætte igen. Ja. 15,05. Jamen, så kommer der jo ikke mere ind. Mig, En hovedvogn, lidt hvide der. Det er spil. Nej, det er 2 DSB, hvor I kan ikke læse, hvad der står. Ja, men det er HDH i højre. De skal faktisk sidde på den der. Og så skal alt det der. nej, stop. Og du fyrer. Hvordan synes du selv, det går? På en skala fra 1 til 10, så tror jeg er nået til en halv nu. Nej. Ja, det kommer alt sammen på kameraet. Ja, der kommer et mål. Det går rigtig godt. Og så kommer dødsbilen, eller? Det var fordi, jeg ville fortælle dig, at det her, det skulle forrest i toget. Nej, det er stort. Nå, nu tror jeg, du skal interessere dig lidt for dit lokomotiv der. Ja. Nu begynder det at nærme sig. Jeg kan bare ikke lide den lyd, fordi... Ja, det er fint. Nu har der afsvoret en vogn mere. Ja. Så kommer der lige en tarpe ind. Men hvad laver den her? Det var meget bedre lyd. Og her i spor 4, der holder så det uigenkaldelige sidste afrangerede godstog på Nykøbing Sjælland. Er det det sidste tog, der ankommer? Ja. Det er det sidste tog, der ankommer, ja. Og så er der et, der kører om lidt. Men du er ikke helt færdig, for du skal også rangere lokomotivet ned i depotet. Når nu du har kørt ind og sat vogn, og vognen er sat af. Det var den sidste ankomst. Nøj, det kører jo.
Det er heller ikke så meget. Du så ikke snart forbi, ikke? Ja. Men 34, 24, den afløst. Ikke i dag. Han har også brug for nogle små sejre ind i så det er sgu okay. Og det var 41,11, ikke? Ja. Det kan du godt køre ind. Det er kun kom her, altså. Men det skulle holde for. Ja, det kan du godt se. Det er ikke så hurtigt. Ja, det er lige kraftigt ude. 34,07 minutter. Som trykker på træningen i stedet for. Ja, 42,36 på vej ind, Anders. Ja, værsgo. Så Åh, satan, jeg overskrider lige din skille. Vi beder om et behersket indbrud. Ja, altså. Så det er det. det passer med planen. Jeg har bare glemt at sætte nogen til det. 36. Du vil da ikke gerne med. Du kan godt sende det. Det har jeg det gjort. Det er ikke foran. Det lyser bag. Du kører den forkert vej. Altså mig bekendt sådan en rød her. Ja. Det er jeg bange for. Kan der så? Jørgen, tag dog roligt. Jamen, jeg... Lad være med at hisse dig sådan op. Jeg skal simpelthen slukke juleferien. Ja, vi skal da have det stille og roligt nu, ikke? Det betyder ikke noget. Ja.